What's happening? Yeah, I'm allowed to film. Hvor har du været henne nu? I Fields. I Fields? Ja. Okay. Så er de andre her. Så er alle der kommer fra Fields, ikke også? Jeg tror kun, jeg har set. Jeg tror, de første er nogen. Der kommer fra Fields. Men jeg har også stået derude sammen med politiet. Du er sammen med politiet også? Okay. Er vi good? Ja, vi er good. Det er så bare, at jeg er sammen. Det er så bare, at jeg er sammen.